Hej, mit navn er Gitte Albertsen. Jeg arbejder ved Deloitte og har gjort det de seneste 14 år. Jeg er til daglig beskæftiger med små og mellemstore virksomheder. Og det er helt ned fra den helt lille private kunde, og så op til sådan mellemstore selskaber. Jeg arbejder primært med revision og rådgivning, og også en lille smule skat. Jeg har valgt at fokusere på de små og mellemstore virksomheder, fordi jeg synes, det er et spændende område, man kommer tæt på kunderne. Og jeg synes virkelig, man gør en forskel. Det gør man selvfølgelig også for de store kunder, men her på de små kunder, den mærker man hele tiden. Generelt, hvis jeg ser på største del af min portefølje, så er det sådan en virksomhed med 5-10 ansatte, der eventuelt drives af ejeren selv. Ved de små og mellemstore virksomheder, så skal du også sætte dig ind i deres sted. Og det synes jeg er utrolig spændende, fordi mange af de små og mellemstore virksomheder, det kan være familiedrevne virksomheder, og så skal man virkelig ind og mærke de her mennesker, og hvad det er, de vil, inden du bare rådgiver. Det er ikke bare sort og hvidt. Jeg skal være særlig god til at mærke kunden, altså fornemme, hvad det egentlig er, de gerne vil. Altså, mange gange så ved de det måske godt selv, men kan ikke rigtig... Man kan ikke rigtig få det sagt på den måde. Det er også meget følelsesbetonet. Det er ikke altid, at det måske er det at få størst mulige overskud, der lige præcis er det, der driver det, men der kan også være andre faktorer. Og det skal man altså som rådgiver være god til at læse. Noget, jeg rigtig godt kan lide ved rådgivning, det er inden for generationsskifte, fordi der er så mange muligheder, og det er så følelsesbetonet også. Fordi det er ikke altid at det, som vi kan se, når vi sidder og regner, der er det mest fornuftige. Fordi det kan de mennesker måske slet ikke leve med. Så der er så mange ting, der er i spil, ud over lige tallene. Når jeg er ude og finde en ny kunde, eller får en ny kunde, så bruger jeg meget tid på at lytte til kunden. Ud og se, jeg vil altid gerne ud og se virksomheden. Altid gerne ud og høre, hvad det er, de laver. Også fordi det kan jeg bruge i min daglige rådgivning over for dem, men det er rart på den måde at lære kunden at kende. Det er den eneste måde, jeg sådan rigtig synes, jeg kan lære dem at kende.